Det vi laver er faktisk overhovedet ikke svært. Det er simpelthen et spørgsmål om at sætte de rigtige idéer og de rigtige teknologier sammen. Og alle de her puslespilsbrikker, der er vi bare de første, der har sat det sammen. Og har haft evnerne til at sætte det sammen. Mit navn det er Thomas Just Sørensen, og jeg er farveforsker ved Københavns Universitet. Mit arbejde er jo at forske og blive klogere. Men der, hvor det virkelig rykker, der, hvor det virkelig bliver sjovt, er, at når vi kan tage noget af det kemi, vi går og arbejder med inde i laboratoriet, og så gøre en forskel ud i den store verden. Vi bliver jo betalt af samfundet for rent faktisk at forske til at følge vores nysgerrighed. Så derfor er det jo super relevant, når vi får muligheden for at løse et problem, som samfundet har. Og der faldt vi så over kopivarer. Og det gælder både designermøbler og medicin og helt ned til computerchips. Og vi fandt ud af, at det faktisk er et af de største økonomiske problemer i verden. Organiseret kriminalitet tjener rigtig, rigtig mange penge på at sælge og formidle kopivarer. Der er mennesker i den tredje verden, der dør, fordi de får falsk medicin. Så derfor så synes vi, det er super relevant at lave en teknologi, der alene ved hjælp af en smartphone, som en stor del af verdens befolkning har, kan dokumentere, bevise, hvorvidt medicinen, du har købt, er rigtig, og hvorvidt du rent faktisk får de sko, du har betalt for. Det med at mærke varer for at sikre dem mod at blive kopieret, er jo ikke noget nyt som sådan. Vi kan bare se på pengesedler. Men faktisk er det sådan, at selvom vi har alle mulige løsninger i form af stregkoder, serienumre, hologrammer og vandmærker, hvad man ellers kan tænke sig til, så er der altid en teknologi, som kan kopieres. Det vil sige, at der er ikke nogen måde, du kan sikre dig på, for eksempel når du handler på internettet, eller når du står nede i butikken, at den her vare den er ægte. Lige pludselig så vi med en løsning. Så det vi gør, det er, at vi tager et pulver med noget sand, som vi indfarver med 3 forskellige sjældne jordarter. Så blander vi dem med en polymer, altså en plastik, der er i opløsning. Vi bruger for eksempel polyvinylalkohol, som er det, vi laver kontaktlinser af. Og så har vi en blæk, og den blæk, den printer vi på et stykke papir, og så har vi vores unikke kode. Så ligesom at der bliver printet en ko på forsiden af mælkekartonen, jamen så kommer der et lille bitte mærke med de samme type pigmenter, som bliver brugt til at printe koen. Derfor koster det ikke noget for producenten at gøre det. Kobler vi det sammen med en app på en cellphone eller en smartphone, så kan vi simpelthen bruge en database til at registrere mønstrene, og så ved vi, at det mønster har vi sat på et bestemt produkt, og så følger vi det hele vejen igennem, helt hen til forbrugeren, som selv kan bruge sin smartphone. Når du står nede ved vinflasken på hylden, tager du din telefon op, tjekker, er den ægte eller ej. Og det er vigtigt at kunne tjekke, om den er ægte eller ej, fordi når du har en vin, så er det jo ikke bare sådan, Irma har haft vinen, og producenten af vinen har haft vinen. Den har været transporteret i skibe, på lastbiler, stået på forskellige lagre, så der er mange muligheder for, at nogen, der ønskede at snyde, kunne komme og sætte en palle med falsk vin, uden nogen ville have opdaget det. Nu kan vi lige pludselig opdage det. Både Irma selv kan tjekke, vinen er rigtig, og du kan tjekke, vinen er rigtig, når den står på hylden. Det med at opdage en teknologi på den her måde, det føles meget overraskende. Husk, at jeg er kemiker, farvestofforsker, så materialevidenskaben har vi styr på. Når vi kommer et lag ovenpå, og et lag ovenpå, et lag ovenpå igen, så er det jo sjovt, og det er udfordrende, fordi det er nyt for os. Når det så viser sig, at kombinationen også er ny generelt, så er det jo super fedt at stå der med en helt ny teknologi, som vi har opfundet og vi har fundet på, og som kan bruges.